så flot. Jeg kommer, Bing. Coco! Hej, Bing. Hej, Charlie. Hej, hej, Bing. Hej, Charlie. Hej, så Bing. Hej, Pando. Hej, Pando. Hej, Bing. Hej, Sula. Hej, Nikki. Jeg er en, der er træt. Er du okay, Bing? Ja, han er okay. Ansigtsmaling. Rundt om hjørnet i ro og mag leger Bing med Hapsesaurus i dag. Hapsesaurus, kommer! Hapsesaurus! Bare rolig, Flop. Han spiser dig ikke. I dag har han kun lyst til til gulerødder. Åh, det var godt. Nu kommer han! Hvem må det er? Hej, Bing! Åh, det er Sula! Goddag, Bing! Hej, Sula! Goddag, Amma! Bing, se! Der var en dame, der lavede ansigtsmaling, og jeg er en glitrende sommerfugl! Må jeg også blive malet i ansigtet? Ligesom Sula! Selvfølgelig, Bing! Jeg kan male dit ansigt, Bing! Jeg ved simpelthen alt om ansigtsmaling nu! Åh, ja! Må jeg, Flop? Er det okay, Amma? Ja, vi har tid til en hurtig kop te. Yeah! Så kom da. Lad os finde ansigtsmalingen. Kom så, Sula. Sådan. Åh, ja. Det har alle de farver, vi skal bruge, Bing. Og svampe. Wow. Og vand. Vi skal bruge vand, så vi ikke blander farverne på svampen. Og med det her kan jeg se min ansigtsmaling. Ja. Tæen er klar, Flop. Nå, hvordan skal du så se ud, Bing? Det er en overraskelse. I må ikke kigge. Okay. Kalder I så på os, når I er færdige? Yep. Er du glad for, at Sula skal male dit ansigt, Bing? Ja, det er han. Jamen godt så. Vi sidder herinde. Nå, Bing. Hvordan skal dit ansigt så males i dag? Jeg vil ikke være en sommerfugl. Men hvorfor? Sommerfugle er flotte, Bing. Må jeg være en dinosaurus? En sommerfugl-dinosaurus? Nej, jeg vil kun være en dinosaurus. Ligesom Hapsesaurus. Men jeg er bedst til sommerfugl. Så vil jeg slet ikke males, hvis jeg ikke kan være Hapsesaurus. Vent. Jeg kan godt lave en dinosaurus. Sæt dig bare op igen. Okay. Hapsesaurus er grøn. Det ved jeg. Må jeg godt lige se? Sid stille, Bing. Perfekt. Ligesom Hapsesaurus. Sid stille, Bing. Man skal være rigtig god til at lave den her del lige på næsen. Du er god til ansigtsmaling, Sula. Det ved jeg. En lille smule her. Ups. Hvad? Ingenting. Det ser godt ud. Ligesom Hapsesaurus. Ved du godt, at Hapsesaurus kan spise et helt hus i en bid, hvis han har lyst? Sid stille, Bing. Ja! Og det lille... Ja, men kun en lille smule. Men Hapsesaurus er ikke lille. Men Bing! Må jeg lige se? Nej, Sula! Du har lavet lille pletter. Det ser godt ud. Se. Bing, se nu. Jeg kan ikke lide det. Hapsesaurus er grøn. Nej, Bing. Lad være med det. Nu har du ødelagt det. Jamen dog. Hvad råber I sådan for? Sula gjorde Hapsesaurus helt lille. Men Bing ødelagde sin ansigtsmaling. Jeg ville kun være grøn. Hapsesaurus kan godt være lille. Så. Nå. Hvad stiller vi op med alt den ramageant? Jeg gider ikke lege med Sula mere. Jeg vil altså hjem! Okay, godt. Vi tager hjem. Når jeg er færdig med at drikke mine ting. Jeg tror vist også køkkenet er blevet malet. Men Bing, hvordan vil du egentlig gerne se ud? En Hapsesaurus. Det var det, jeg malede. Godt. Hvordan skal Hapsesaurus se ud? Altså, han har skarpe tænder. Ah, tænder? Sådan her. Sådan der. Oh,
Det er en farlig dinosaurus, Bing. Jeg er Hapsosaurus. Bing. Er du også en farlig dinosaurus? Nej. Nej? Jamen, godt så. Flop? Ja? Må jeg også godt få malet tænder? Ja, selvfølgelig, Sula. Sula, nu er du en farlig sommerfugl. Du ligner en hapsesommerfugl, Sula. Du ligner Hapsosaurus, Bing. Spis den farlige sommerfugl, Hapsosaurus, Bing. Ja, Hapsosaurus. Godt. Nu er jeg færdig med min te. Sula, skal vi tage hjem? Nej. Vi ligger med leg. Kan vi ikke nok blive lidt længere, Amma? Sula er ikke færdig med min Hapsosaurus. Det er okay, Bing. Din Hapsosaurus er helt perfekt nu. Men Flop mangler. Må vi male dit ansigt, Flop? Må vi ikke nok male dit ansigt? Det lyder vel nok sjovt. Skal jeg sidde her? Hej. Sula kom på besøg, og hun var en sommerfugl. Jeg sagde, at Sula måtte male mig. Jeg ville være grøn, ligesom Hapsosaurus. Men Sula malede lille pletter, og det kunne jeg ikke lide. Så jeg ødelagde min ansigtsmaling, og Sula blev sur. Og jeg ville have, at hun skulle gå hjem. Men så malede Flop nogle store tænder på mig, ligesom Hapsosaurus. Og Sula fik også tænder. Og så malede vi Flop som Floppetivus. Nogle gange kan man starte forfra, og så er man ikke sur mere. Ansigtsmaling er en ting for Bing. Floppetivus!